morgen på Danmarks Jernbanemuseum. Busse ligger og sover. Et, to, et, to, et, to, et, to, et, to. Nå, det må være nok for i dag. Koblingerne og jeg skal i gang med dagens opgaver. Lad mig se. Nede i remisen holder Molly og Karen. Godmorgen. Karen, du skal have fyldt kul på. Molly, du må gerne blive og lave din morgenyoga. Hvor er Morten? Han er ude ved spor 206. Det blev vist sent i går. Og Morten? Nå ja, vi kan jo bare lade ham sove videre. Han arbejdede jo længe i går. Sikke og roder. Hvad er nu det? Hov, det er jo det lag, jeg lige har hængt til tørre på mit tørrestativ. Det må have revet sig løs og være fløjet herhen. Sikke noget rod. Nå, det kan tørre færdigt her. Hvad? Hov, hvad er det? Sner det? Hjælp, jeg kan ikke se noget. Hjælp! Hjælp! Imens er Karen på vej hen for at få fyldt kul på. Tut, tut! Hjælp! Hjælp! Et spøgelse! Hjælp! Busse! Jeg må hellere fortælle Busse, at vi har et spøgelse på museet! Busse! Hej Karen. Du er jo helt fra den. Hvad er der sket? Et spøgelse! Jeg så et spøgelse! Hvad siger du, Karen? Sagde du spøgelse? Ja, det var lige derovre bagved. Derovre? Tror du stadig, det er der? Det ved jeg ikke. Du må jo kunne se det på din sporoversigt inde på værkstedet. Hvad nu, hvis der er et spøgelse på min skærm? Kom nu, vi er jo nødt til at opklare mysteriet. Ja, du har selvfølgelig ret. Busse og Karen kigger på skærmen, men der er ikke noget spøgelse at se. Det ser ud som om spøgelset er væk, Karen. Det var godt. Jeg kan se jer alle sammen. Eller, hvor er Morten? Det var mærkeligt. Jeg kan se alle jer andre på min oversigt. Hov, der var han. Nej, nu er han væk igen. Nu er han der igen. Nej, nu forsvandt han. Altså, hvor er det dog mærkeligt. Jeg må hellere ud og kigge efter ham og finde ud af, hvad der foregår. Og så undersøger Busse sagen. Hjælp! Et spøgelse! Et levende spøgelse! Busse skynder sig tilbage. Karen, du havde ret. Der er et spøgelse. Det var skønt med morgenyoga. Busse, har du en opgave til mig? Er der noget galt? I ser ud, som om I har set et spøgelse. Ja, Molly, du har helt ret. Vi har set et spøgelse. Hvad? Et spøgelse? Det kan jeg ikke forstå. Jeg har lige set det ved Dronning Louises station. Ja, jeg så det på spor 206. Er I helt sikre på, at det var et spøgelse? Ja, vi er helt sikre. Ja, helt sikre. Jeg synes, det lyder mærkeligt. Der er helt sikkert en god forklaring. Lige da Molly er færdig med at sige det, kommer Morten kørende. Se, der er det. Spøgelset. Hjælp! Det lyder altså som Morten. Morten? Er du sikker? Ja, prøv at gå og hiv i det hvide lagen. Det var dejligt. Jeg kunne ingenting se. Men hov, det er jo mit lagen. Hvor har du det fra? Ja, det ved jeg ikke. Men det var bare mørkt, da jeg slog øjnene op. Men hvorfor kunne jeg ikke se dig på min sporoversigt? Kunne du ikke se mig? Nej, du var væk. Og så var du der pludselig igen, men så forsvandt du igen og dukkede op et helt andet sted på skærmen. Det var meget mærkeligt. Ja, det lyder meget mærkeligt. Måske der er noget, der har forstyrret signalet, så du ikke kunne se Morten på din skærm. Ja, altså når et tog forsvinder fra en sporoversigt, kaldes det et spøgelsestog. Ligesom dig, Morten. Du var et spøgelsestog. Men godt, du er Morten igen.
Jamen, så ved jeg, hvad jeg skal lave resten af dagen. Jeg skal se, hvor der er en løs forbindelse.